Hej alle sammen. Først og fremmest godt nytår. Der er sket sindssygt mange ting for mig, og jeg glæder mig virkelig meget til at fortælle jer om det. Jeg tænker, jeg vil springe lige til det. Jeg er stoppet på NTC, National Træningscenter, hvor jeg har svømmet de sidste 6,5 år. Og det er jo et rimelig stort spring egentlig, og en rimelig stor beslutning. Men sagen er den, at jeg har brug for noget miljøforandring, jeg har brug for, at der skal ske noget andet. Og derfor er jeg startet i Farum Svømmeklub. Og det er jeg bare sindssygt glad for. Jeg er helt vildt motiveret. Og det er jo altid spændende at komme ud og svømme med nogle andre svømmere og starte på et nyt hold. Og jeg bor sådan lige bare haven af Bellahøj Svømmehal, så jeg skal også køre lidt længere, og det betyder egentlig ikke noget, for jeg er bare glad for mit skifte. Men det kommer ikke til at være sådan, at jeg skal træne 100% i Farum. Fordi, som I jo ved, så har jeg været i Los Angeles og svømme 2 gange nu, inden for det sidste halve år. Og sagen er den, at jeg bare blevet så vild med det derovre. Jeg er blevet helt vild med træningen, med trænerne, med måden det bliver gjort på, med holdet, menneskerne, stemningen, som er så meget mere anderledes og energisk, end det jeg har været vant til. Og det er bare rigtig meget noget, som jeg har haft brug for. Så det der kommer til at ske, det er, at faktisk allerede i næste uge, der tager jeg 2 måneder til Los Angeles, hvor jeg skal bo og svømme og blive bedre og blive udfordret på mange andre fronter. Og det er også derfor, at vi sidder her i min tomme stue, fordi jeg har valgt at leje min lejlighed ud i den periode, jeg er væk, hvilket giver meget god mening. Men sagen er så den, at jeg svømmer 2 måneder i Los Angeles, så kommer jeg hjem, svømmer et stævne med min klub, og forbereder mig den sidste måneds tid, så jeg kommer hjem i starten af marts. Jeg tager afsted her i næste uge, sådan noget mandag, og kommer hjem den 8. marts. Og så skal jeg så svømme stævne næsten lige når jeg kommer hjem sammen med Farum Svømmeklub. Og så forbereder jeg mig hjemme i Danmark til trials. Og det jeg egentlig vil sige med det her, det er, at I slipper ikke for mig på svømmeapp, så lige hvor træt I er af at høre på mig ævle og bævle. I kan selvfølgelig bare lade være med at se det. Anyways, please lad være med det. Bliv ved med at følge med. Fordi jeg vil blive ved med at dele det, jeg laver i USA. Og det er jo en rejse, som er lidt anderledes, og som jeg håber måske kan være med til at inspirere nogle af jer. Og jeg glæder mig bare sindssygt meget til at have jer med ombord. Jeg er helt vildt motiveret. Jeg glæder mig bare til mit eventyr, som ligger lige foran mig. Det bliver udfordrende og fedt og spændende. Så jeg har virkelig meget blod på tanden og glæder mig bare til at komme over og give den gas og træne udendørs. Og hårdt. Det er hårdt. Men det bliver fedt, og det er godt for mig. Det har jeg brug for. Så ja, det var bare det, som jeg ville sige, men det er jo en rimelig stor omvandling. Så som sagt, så håber jeg, at I vil blive ved med at følge med, og at så vil jeg bare sige, at jeg ikke stoppet med at svømme, og vi ses stadig i udsvømmehallerne, og jeg glæder mig til at dele mit eventyr med jer, og tage jer med ombord. Så rigtig godt nytår herfra, og vi snakkes meget mere ved. Hej.